Yes, go sliding. Yeah. Alright, og nu står med tosten, så vi får det blå. Kom ind, undstilling. Alright, og start. Yes, go. Undstilling. Alright, og okay, to mere. Højt, stærkt. Sidste. Kom. Okay. Ja, op. Højt, yes, fint. Hvad er det sidste, der er ude med at skyde? Det er sidste, der er ude med at lægge kastningen.